I det hele taget er jeg ret konkret og praktisk i min tilgang, og det er også det, som jeg er kendt for, og det er tit derfor, jeg bliver anbefalet til andre. Fordi at folk måske har gået hos andre psykologer, hvor de har følt, at det var for meget snak. De har måske synes, at de skulle fortælle rigtig meget. Man har savnet at få noget input og nogle øvelser, som de ligesom kunne bruge på sig selv. Og det har jeg rigtig meget af, redskaber og øvelser og værktøjer. Og du skal regne med, at når du går til psykolog hos mig, så vil du få forskellige øvelser eller ting, du kan læse imellem gangene. Og det er selvfølgelig ikke noget, man skal blive stresset over, men det er noget, jeg giver, fordi at det vil gøre terapien langt mere effektiv. Og også fordi, at ja, det vil gøre det billigere for dig, at du arbejder med forskellige ting imellem gangene. For eksempel kan jeg give dig et eller andet at læse, som, hvor der står meget mere, end jeg vil kunne nå at forklare på en time. Og på den måde bliver det bare langt mere effektivt, end hvis du kun arbejder med tingene, når vi snakker sammen. Ja, hvad kan jeg ellers fortælle? Jo, jeg har praksis her på Østerbro, lige ved Sortedamsøen, og om lidt, der vil jeg også vise dig rundt i lokalerne, og også lave en lille video af, hvordan det ser ud her ude foran. Der er Fælledparken til den ene side, og så er der Sortedamsøen til den anden side, og ja, der er også mulighed for at lave walk and talk, hvis du skulle være interesseret i det. Det er i hvert fald rart at have et sted, hvor man lige kan sidde for eksempel og kigge på vandet, efter at man har været hen og snakke. Det er der mange, der synes, så går de måske lige en tur rundt om og samler tankerne, inden de skal videre med det næste den dag. Ja, så lad mig vise dig, hvordan lokalerne ser ud her.